Og så sidste år, så kom den første CD, din egen CD. Ja. Hvad var det, som gjorde, du gjorde det? Altså, kom det, til det? Jamen, det kom sådan set på samme tid, som jeg lavede sangen Engel, som var en rigtig, rigtig personlig fortælling. Og så kunne jeg ikke rigtig løbe fra det længere. Altså, der var ikke rigtig nogen måde, hvor jeg kunne sige, hey, har du ikke lyst til at synge den her sang? Fordi det ville være forkert, hvis der var en anden, der sang den. Og så vidste jeg, hvis jeg lavede den her sang, og det gik så godt, som det gjorde, så måtte jeg også lave et helt album, og det gjorde jeg så. Men sangene på dit album er meget personlige. Ja. Er det din egen historie, eller det er det bare historie? Det er helt bestemt min egen historie. Hvorfor er du så personlig i dine tekster? Jamen, jeg tror bare, jeg er noget dertil, at hvis jeg skal skrive en sang, så vil jeg gerne have, at det er noget, hvor jeg også selv bliver rørt. Jeg vil gerne have, at det... Altså, jeg har ikke lyst til at bare skrive en sang, bare for at skrive en sang. Jeg vil gerne kunne sidde bagefter og have givet noget af mig selv. Og det føler jeg, jeg har gjort på de sange. Og du føler dig ikke sårbar, når du har de her tekster? Jo, det gør jeg. Men det synes jeg også, at det er som musik bare være. Altså, det musik kan gøre, det er jo netop, at man lægger sine følelser på bordet og deler dem med andre. Og det vil jeg gerne gøre. Hvad synes du er en god popsang? En god popsang kan være mange ting. Det kan både være et godt skruet sammen, bare fordi den er god at synge med på, og fordi at der er en god melodi. Men det kan også være godt, fordi at den bare skubber til nogle grænser, og har måske en historie eller noget, som man ikke lige har hørt før. Heroppe på færgerne, så kender vi også godt din far, Tommy Seberg. Ja. Og hvilken rolle har din far spillet i din musik? Han har gjort, at jeg, fra da jeg var helt, helt lille, begyndte at interessere mig for musik. Rigtig, rigtig, rigtig tidligt, ikke? Han havde jo sit hjemmestudie hjemme i vores hus. Så når jeg vågnede om morgenen, eller når det var søndag, så kunne jeg godt finde på at rende ned og spille lidt på klaveret, eller bare sidde og lege lidt med instrumenterne. Så på den måde har jeg været musikinteresseret i rigtig, rigtig mange år. Du har også skrevet sangen Den Jeg Er til din far. Ja. Kan du ikke fortælle os lidt om den sang? Det kan jeg godt fortælle jer noget om. Det er en sang, som rent faktisk, da mit album var færdigt, og jeg tænkte, nu er jeg rigtig glad for mit album, så kom jeg til at sidde og skrive en sang til min far, og den opstod bare ud af det blå. Det var ikke noget, jeg satte mig ikke ned og sagde, okay, nu vil jeg gerne skrive en sang til min far. Det kom sådan lidt af sig selv. Og så spillede jeg den for folk, for mit pladeselskab og for min bror og for min familie, og så sagde jeg, at det her, det er en sang, jeg har skrevet til far. Og jeg havde egentlig ikke regnet med, at den skulle ud på en plade, men eftersom jeg kunne se, hvordan folk reagerede på den, så synes jeg et eller andet sted, at det var meget passende at dele det med folk. Og jeg er rigtig glad for i dag, at det er en sang, som er på mit album, fordi jeg synes virkelig, at det er en af dem, som har vist sig at betyde rigtig meget for rigtig mange mennesker. Hvad synes du ellers om din fars musik? Jeg elsker min fars musik. Det er faktisk bare det, punktum. Jeg er vild med det. Jeg følte du ligesom, du havde brug for at skrive en sang til din far? Jamen igen, det var ikke... jo, det havde jeg jo så, men det var ikke noget, hvor jeg sat, hvor jeg havde et eller andet, der bare skulle overstås. Det var sindssygt bare, fordi jeg ikke kunne lade være. Kunne ikke lade være. Jeg prøvede ikke på det, den kom bare. Og er du glad for det nu? Jeg er virkelig glad for det. Din første CD, den har været meget succesfuld. Ja. Og er du overrasket over, hvor godt det har gået for dig fra starten af? Altså man håber jo altid på det bedste, og jeg havde også følelsen af, at jeg selv synes, at det var nogle gode sange, jeg har lavet. Man laver det, man selv synes lyder godt. Så jeg havde selv en god fornemmelse med det, men jeg havde aldrig nogensinde regnet med, at jeg ville sælge 122.000 albums, det er jo mange, mange, mange plader i dag.